Hos Avivir har vi valgt at anvende Active Aloe for at sikre, at vi kan levere de mest virksomme produkter. Active Aloe indeholder minimum 10% acemannan, som er de polysaccarider, der er det mest aktive i aloe vera. Active Aloe fremstilles af Alocorp, og I skal nu se, hvordan det produceres. Her på de kæmpe store aloe vera marker begynder hver dag for Alocorp med at høste. Markerne er opdelt i sektioner, som er underlagt en turnusordning, der gør, at man først høster igen, når bladene atter har vokset sig tilstrækkeligt store. Det er sådan, Alocorp hele tiden sørger for, at moderplanten har optimale betingelser, når rejsen fra høst til dig som kunde begynder. Her er et lille indblik i kunsten og videnskaben i at fremstille en kvalitets aloe vera. Ved ankomsten til Alocorps fabrik bliver bladene fordelt på et transportbånd, hvor de bliver skyllet og renset grundigt. Imens forbereder Alocorps medarbejdere inde i fabrikken sig på modtagelsen af de rensede blade, der nu skal forarbejdes. For at sikre renheden af aloe vera gelen fjernes den yderste hud fra bladene. Trænede medarbejdere fjerner meget præcist en del af toppen og bunden af hvert blad, således at aloebladet kan skubbes ind mellem de mekaniske knive, der separerer bladhuden fra fileten med stor præcision. Alocorps patenterede fremstillingsmetode tredobler den biologiske effekt i aloen. Dette er et meget vigtigt led i processen for at kunne levere den bedste kvalitet og den mest effektive råvare. Efter dette led i processen bliver juicen separeret fra pulpen, som er frugtkødet, og er nu klar til oprensning og stabilisering. Kvalitetskontrollen frigiver produktet efter hvert led i processen. Efter oprensning bliver gelen pasteuriseret og er nu klar til at blive emballeret. Prøver af gelen bringes til laboratoriet, hvor analyser bekræfter, at produktet opfylder Alocorps meget høje krav til kvalitet og renhed. Polysaccarider er en meget vigtig komponent i aloe vera. Her analyseres og registreres indholdet for hver eneste batch, der produceres. Nu er vores aloe vera så klar til at blive sendt til Danmark for at blive brugt til fremstilling af Avivirs produkter, som det er blevet i mere end 25 år. Vi har valgt Alocorp gennem alle årene, fordi Alocorp er den førende aloe vera producent i verden. De udvikler teknikker og procesmetoder, der bevarer og forbedrer det, som naturen har givet os.